breaking news on the terror front. A suspected gunman is dead in Copenhagen. Police say the... Her ser vi altså gerningsmanden ligge dræbt på fortovet, mens politiet er. Jeg står her ved Krudttønden på Østerbro, og som man kan se, så er der rigtig, rigtig mange mennesker, som er mødt op for at vise deres sympati og for at vise der. Vi føler alle stor vrede og sorg over terrorangrebene i København i weekenden. Faktisk, Helle Thorning-Schmidt, er Danmark et andet land i dag, end vi var for 36 timer siden? Ja, det er vi.